Så er vi ankommet til Gråtbyen, nord for Hør i Sverige, som er et vandrehjem af en slags. Det er simpelthen huler i jorden, i bakken. Så der skal vi bo de næste par dage. Indgangen til grotten. Vi må se, hvad der gemmer sig herinde. Der er bad derinde, og så har vi simpelthen en egen høje person. Så har vi Hans, der prøver at lægge sengetøj på. Ja, han arbejder på sagen her. Hvor er en samling her i stedet? Nå, der var den. Det er ikke normalt noget, jeg bare kører langt før. Nej. Nej, jeg tror, det er lidt syrlig. Hvad hedder det? Det er ikke sauerkraut, nej. Må jeg hævde, fordi at Mathias var to lidt. Han har haft samme aften. Så er det blevet lørdag morgen i bunkeren. Der bliver lidt mange. Du er ikke på vej. Ja. Det var en helt flok. Det var. Så skulle vi betale bagefter. Jeg synes, det var grønt. Så må der spises. Ja. Der er flere færre her på byen. Det er en ibind, man har kommet. Ja. Det er løbet af året, ikke? Det er jo hvordan er også kommet i den uheldige situation?
Men det ved jeg ikke, du. Dårlig opførsel. Dårlig opførsel. Sådan går Anders, der ikke vil opføre sig ordentligt. Hvad siger du? Ja, det er helt lavet galt. Nå, vil du mere behageligt at køre på med skisænken? Ja. Så havde du set ham også. Ja.